Chelsea fik i den grad rejse oven på skuffelsen mod Wolves, så de altså slog øh, topholdet her i, i weekenden. Nu skal det de, nu, det må skal, man sige. Nu skal, nu skal de til Brighton. Ja. Den plejede jeg meget godt stykke i Sidste sæson, der var det to klare sejre, uden at Brighton kom, ja, det var det nemlig. kom på tavlen. 2-0 på hjemmebanen og så 4-0 på udebane. Og det var Men faktisk... jeg har altså lidt fedt til, at Brighton de godt kan, kan spille med måske, i noget af kampen. Hvad siger ja, du? Jeg synes, den er, jeg synes, det var den Premier League-kamp, der var sværest at forholde sig til. Æh, men jeg endte med at hælde Chelsea's vej og følge man skal helst ikke følge et så formidabelt resultat mod Manchester City op med pointtab mod Brighton, selvom Brighton er hjemmestærke. Så jeg oh, fire, så har fire sejre, to udgjorde og kun et nederlag på hjemmebane i år. Ja, men det var så mod Tottenham. Ja. Her kommer en anden London hold, der er mindst lige så god som Tottenham. Og som vandt hernede 4-0 i sidste sæson. Altså 2-0 og 4-0 i sidste sæson. Jeg satte sig på Chelsea til 0. Ja. Jeg sad og kiggede lidt. Skulle jeg give Brighton et par måls forspring? Fordi de taber sjældent stort. Nej. På udebane tabte de 2-0 til City. 3-1 til Everton. Og så i allerførste spillerunde tabte de til Watford med 2-0. Ellers så tager de altså hver gang ude hjemme med mere end et mål. Nej, er det er rigtigt. Skal man så give dem to mål på Asian? Halvanden mål? Jeg giver dem et mål. Så jeg får penge tilbage til Chelsea. Sådan. Penge tilbage til Og så ja. hvis, de, hvis, de, kan drille Chelsea og få et point, så er der gevinst til mig. Blot. Det er jeg spillet for mig. Så er den også op to 2-18. Det er også godt. Det er godt også. Brighton, jeg giver dem plus 1 på en på Asian Handicap.